Siden hun var 5 år gammel, har hun optrådt på alverdens gader og stræder, og hun kalder sig selv en vaskeægte gademusikant. Men på lørdag så skal gaden altså skiftes ud med en kæmpe scene og omkring 2 millioner tv-seere, når hun for første gang skal optræde til det danske Melodi Grand Prix. Men heldigvis så står der altså 3 af Danmarks allerbedste sangskrivere bag hende. Og 2 af de 3 mænd, det er Remy og Chief One. Velkommen. Tak. Og sangerinde, det er dig, Soluna Samai. Soluna, altså Remy og Chief One og Isam B, de fik et såkaldt wildcard af DR. De blev altså inviteret til at lave en sang til Melodi Grand Prix, og så skulle de bruge en sanger inden, og så pludselig får de fat i dig. Hvordan foregik det? Jamen, det var en masse ting, der skete, sådan, uden jeg overhovedet vidste. På Facebook, sjovt nok, fordi... jeg tror, at Chief One lavede sådan en statusopdatering, hvor han sådan skrev, at jeg leder efter en sanger til et projekt. Og så var der nogen, der sendte ham et link med et billede af mig og sagde, tjek hende ud. Og så gjorde de det, og så fik de fat i mig. Men det gjorde de jo faktisk ikke, fordi du var ude at flyve, mens alt det foregik. Ja, jeg skulle til Schweiz på besøg min familie dernede og tænkte, nu slukker jeg min mobil. Og ligesom slapper af i nogle dage, så der er ikke nogen, der får fat i mig. Og så tjekker jeg min mail, og så står der, tænd din mobil, og det er meget vigtigt. Og så gør jeg det, så der er en masse sådan, telefonsvarbeskeder. Og så finder jeg ud af, at det ligesom er i de der 3 timer, at Chief One har prøvet sådan at finde mig, og ringe rundt til folk, der havde mit nummer, og ringe til mig. Så. Men altså, nu ved jeg ikke, hvor normalt det er for dig, men altså, hvis Chief One lige pludselig ringer på min telefonsvar og siger, hey, du skal synge en sang for mig, så tror jeg nok, vi bliver rimelig benovet. Hvordan havde du det? Altså, jeg var sådan, hvad sker der? Altså, hvordan ved de overhovedet, hvem jeg er og at jeg eksisterer? Altså, det var meget sådan ud af det blå, og jeg var selvfølgelig sådan meget, wow, altså, jamen altså, selvfølgelig vil jeg da det, hvis I sådan har lyst til, at jeg skal synge jeres sang. Så det var meget sådan... Det er jeg rigtig glad for, at du ville. Ja. Men nu er I nødt til at fortælle mig, fordi altså, både du, Remy, og dig, Chief One, I er jo altså ikke ukendte sangskriver, og jeg gætter på, at I har ret mange spændende navne i jeres telefonbøger, I kan ringe til, når I skal have nogen til at indspille en sang. Hvorfor ville I have Soluna? Sangen opstod sådan set, jeg var i Tyrkiet, og havde ikke skrevet i lang tid, og så fandt jeg min gamle guitar, og så kom der den her sang ud, som egentlig ikke passede til noget, som... jeg normalt laver, fik det indspillet på min telefon, og så en dag, Lars og jeg sad i studiet, og havde ligesom, vi gennemgik lidt, hvad der var muligheder for at lave det her, det her track til Melodi Grand Prix. Og så på vej ud af døren sagde jeg, jeg har sgu også lige den her idé på telefonen. Og så hørte han den, og der var en, det der skal vi gøre. Og så ringer han tilbage til mig et par dage senere. Jeg aner simpelthen, jeg har fundet hende af cigøjneren, som har rejst rundt hele sit liv, og alt muligt, det er perfekt. Og jeg nåede ikke engang at høre, hvorfor. Jeg sagde bare, men det lød meget rigtigt. Og så fik han hende ind til en test, og et par dage, så kunne jeg jo høre med det samme, da hun sang den, at det var bare rigtigt. Og så var hele historien bare ligesom skabt et andet sted, og det var ligesom bare sådan, det skulle være. Ja. Og så er det sådan set ligegyldigt om det er en, der har været en superstjerne, eller en, der skal blive en superstjerne, der skal gøre det. Det skal bare være ægte. Det skal bare virke. Ja. Men apropos, nu siger du cigøjner, altså Soluna, det er måske ikke helt sådan, det hænger sammen, men det er jo ikke løgn, at du har rejst rundt. Det var det, Chief One sagde. Det lød bare fedt, synes jeg også. Men du har jo rejst rundt, siden du var lille bitte, og sunget rundt omkring i hele verden, og det er altid foregået på gaden. Og vi skal lige prøve at se, fordi på YouTube, der kan man faktisk finde en masse videoer af dig, fra du ikke er særlig gammel til os, du bliver lidt ældre, hvor du synger. Lad os lige prøve at se dem. Ja. Når du har siddet på mange af de billeder der. Chief One, var det den der video med den 5-årige, der sang Hit the Road Jack, du så, og så tænkte du, det er hende, vi skal have? Ej, men det var der en af dem, fordi jeg begyndte jo at søge lidt på hendes navn, og så dukkede jeg jo bare sådan helt
perlerække. Jeg kunne næsten følge Solunas liv på YouTube. Og jeg kunne huske meget, at vi sad bare, altså på den ene tidspunkt sad vi nærmest bare sådan helt, fik kuldegysning, og så grinede vi, og så synes vi bare, altså der var så mange ting, at det der, man kunne følge hele din udvikling, og du stod et eller andet sted på en eller anden gade i Norge, og det sned, og så stod du bare der og spillede, og det var ligesom din barndom, altså, du ved, hvor andre kastede med sne, så stod du med en bas et eller andet sted i Oslo, du ved, ikke? Altså det skulle ikke hver dag, man lige oplever det, så jeg tror bare, at det, og så plus er jo, må vi ikke tage fejl, at Soluna synger fantastisk, så bare de ting, det er sådan, man en gang imellem siger, tak. Ja, tak. Hun synger den sang fantastisk. Ja. Men Soluna, hvordan bliver det så for dig at stå på sådan en stor scene med sådan et kæmpe publikum lige pludselig? Altså, det er jo lidt noget andet end at stå på Strøget, og der kommer folk og smider en femmer i hatten, ikke? Ja, altså det, jeg ved slet ikke, hvordan det bliver, men jeg har det sådan lidt, jeg tager det som en sådan kæmpe fed oplevelse, og ser, hvad der sker, men altså, jeg håber da, at jeg kan tage noget at det, jeg har lært igennem at stå på sådan Strøget og gaden, og ligesom give det sådan fed stemning også. Ja, og så håber jeg bare, at jeg nyder det, og ikke bliver for nervøs. Det håber jeg også, du gør. Ja. Det bliver spændende at se i hvert fald, og I skal have rigtig meget held og lykke, og det skal de 8 andre sange til Dansk Melodi Grand Prix selvfølgelig også. Vi ses i Aalborg på lørdag. Ja. Tak for besøget foreløbig, og så vil jeg jo også lige sige, at hvis man har lyst, så kan man altså allerede nu gå ind på dr.dk/grandprix og smuglytte lige 30 sekunder spidder af de 9 sange, som skal optræde til Grand Prix'et på lørdag kl. 20 her på DR1. Should have known better. Now I miss you. Like Sahara, miss the rain. Changing like the weather. Maybe it's true. Maybe you're not gonna change. I feel like you have 2 homes. Yet I feel you are homeless where we live. I feel like a stranger when you hold my feelings.